har sommer liv, og det skyldes ikke mindst de 34 udstillingsstande, der bakker op om det, det bibliotekspolitiske topmøde. Vi har booket alle hotelværelser i Esbjerg til 443 deltagere. Det er dejligt med sådan en opbakning. Velkommen til et par dage, som skal handle om, hvordan vi skaber den bedste fælles ramme for fremtidens biblioteker. Vores hovedsponsor igen i år, af DBC, tak til jer for de flotte rammer, I er med til at skabe for os. Og sidst, men ikke mindst, tak til Esbjerg Kommune og alle medarbejderne, der har været med til planlægningen, og som I kan se meget mere til i de kommende dage. Men også tak til vores egne medarbejdere i Danmarks Biblioteksforening, som I heller ikke skal holde jer tilbage for at gribe fat i. Men øh, nu, velkommen til Esbjergs Borgmester, Jesper Frost Rasmussen, som byder os velkommen til byen. Velkommen, Jesper. Tak for det. Og det er lige præcis det, der er formålet, nemlig at byde jer rigtig hjertelig velkommen til Esbjerg Kommune til det her topmøde. Fordi at øh, I har jo et par spændende dage foran jer med nogle øh, interessante oplæg og debatter om kultur og litteratur og biblioteker. Sådan en stor flok kulturpolitikere og fagfolk øh, som jer øh, kan jo rigtig få delt indflydelse, viden og erfaringer. Og øh, det strækker sig jo langt omkring inden for det felt, som er omdrejningspunktet for topmødet. Så øh, det er selvfølgelig helt oplagt, at I bruger en masse tid på det. Øh, og lader jeg udfordre af hinanden den mulighed får man jo når man er mere end 400 mennesker samlet med samme passion i samme lokale. Det ser faktisk rigtig godt ud set heroppefra. så det håber jeg også at at I benytter den mulighed for. Men jeg vil lige fortælle en lille smule om hvad det er for et sted i er kommet til her nu når jeg har chancen, når jeg har. Og som I kan se på billedet op, så er der jo tre hovedbyer, i Esbjerg kommune, Esbjerg Ribe og Bramming og, jeg folder lidt mere ud og tager nogle nedslag til nogle bestemte steder her i, i, de næste par slides. Fordi det er jo i år Esbjerg Kommune, der er vært for topmødet, det er vi rigtig glade for. Og det er jo altid rart lige at vide bare en lille smule om det sted, man er havnet. Nu kender jeg det selv fra mange af de her konferencer. Man tjekker ind på et hotel, man har en masse faglige snakke, og ja, så tjekker man ud i morgen og ja, er afsted igen. Det er begrænset, hvor meget man når at se men jeg håber måske alligevel, at I bare for lidt mulighed. Nu ligger stedet jo her jo lige midt i byen i hvert fald. Øh, så der kommer lige en lille rundtur her, meget hurtigt fortalt om noget af det, vi har at byde på i Danmarks femte største by og kommune. Topmødets tema i betragtning, så er det jo øh, måske oplagt at rette øh, opmærksomheden mod kulturens verden, fordi øh, her hos os er kulturen nemlig en vigtig drivkraft, der er med til at bære ambitionen om det gode liv, som vi vægter højt, og på billederne her i baggrunden er der jo Ritsjov cykler ude ved de fire hvide mænd, der er sommerunderholdning i byparken, som faktisk ligger lige her bag ved musikhuset. Og så ligger vi jo lige på kanten af Vadehavet, som vi jo kan bruge i rigtig mange sammenhænge. Her er der nogle børn, der fornøjer sig, og det får de rigtig mange gode stunder ud af, ser det også ud til. Vi har faktisk rig mulighed for at boltre os i kulturens verden her i kommunen. Blandt andet fordi vi har en række markante kulturinstitutioner af høj kvalitet. Vi opholder os i et af dem lige nu, nemlig Musikhuset Esbjerg. Et andet er Esbjerg Kunstmuseum, som faktisk også ligger i samme bygning. Og det gør den nye opera også. Og op på musikscenen har vi jo for eksempel også det regionale spillested Tobakken, som ligger lidt længere nede af gaden. Sydvest, Syddansk Musikkonservatorium har vi se, hørt øh, en af af de studerende fra uh, her eller tidligere, og uh, der er jo mulighed for, at der også bliver sendt rigtig mange talenter ud i verden derfra. I Nordens ældste by, Ribe, ja, der lever kulturen helt af sig selv i byens atmosfære. Ribe Kunstmuseum er også et af de steder der, der bidrager til den kulturelle oplevelse. Og i det hele taget i skal vores museer ind i en spændende udvikling, og både det næsten nye og prisbelønnede Vadhavscentret, som også er afbildet her. Fiskeri- og museet og Sydvestjyske Museer giver spændende indblik i vores historier, vores natur og kultur. Året rundt, der samler vi kommunens egne borgere og gæster fra hele landet til spændende events. I sommer, der havde vi øh, en maritim folkefest The Tall Ships Races med mere end en halv million gæster her i byen og på havnen. Og til sommer er det hele Cykel Danmark, der kommer til Esbjerg Kommune, når der bliver lagt veje til DM i landevejscykling. Vi har også mere niche events som EM i Køling og om et par år VM i Dart. Og selvfølgelig vores årlige tilbagevendende succes, Fantasy Festival, som bibliotekerne står for, og som vi jo får fornøjelsen af at stifte lidt mere bekendtskab med her under topmødet. En vigtig kulturbærer er selvfølgelig netop biblioteket, som er en arena for litteratur, viden, kultur og demokrati. Vores hovedbibliotek, Jesbjerg, er i de sidste år gennemgået en stor forvandling og blev i 2018 indviet i en ny og mere moderne version. Så det i dag er et samlingspunkt, der åbner sig mod omverdenen og deler oplevelserne med os alle. Og ja, i eftermiddag der er der et overflødighedshorn af oplevelser, der netop vil illustrere som en gren af kulturen har vi jo også sporten og Esbjerg er faktisk en af bare to kommuner hinand, i landet. Den anden er Aalborg, der har fire hold i den bedste danske liga for seniorer i de store sportsgrene fodbold, håndbold og ishockey. Vi har et trofast og engageret publikum, og vores idrætsfaciliteter er i top og ligger samlet i et idrætsmekka, hvor vi som det sidste skud på stammen netop lige har indviet en ny isarena. Og jeg har lovet vores bibliotekschef Anette, at vi skal ikke begynde at hovere med sportsresultater i dag. Det var der vist nogen, der gjorde sidst de var her. Men øh, af respekt for øh, Aalborg, Aarhus, Vejle og andre, der spiller i nogle puljer og noget, så vil vi ikke snakke om øh, hvordan det går i Superligaen i øjeblikket. Men øh, det er jo spændende at følge med. For øh, Fastholdt en høj kvalitet i vores kultur- og idrætsliv, er det selvfølgelig nødvendigt med en fødekæde, der prioriterer. Og der prioriterer vi talentudviklingen højt. I foråret sidste år valgte kulturminister Mette Bock Esbjerg som rammen om sin præsentation af ministeriets talentindsats for kunstarter. Og det ser vi selvfølgelig som en anerkendelse af vores indsats. Helt grundlæggende ligger det i byens DNA og i Esbjerg Kommunes DNA at dyrke talentet. Og det er jo en del af historien og det, der har skabt fundamentet for den udvikling, man har været igennem her. Når man vil fremad, er talenterne uundværlige. Sidste år fejrede Esbjerg Havn og by 150 års jubilæum, og det betyder jo, at byen her på bare halvandet 100 år er vokset fra nærmest ingenting til at være landets femte største. En gang der var nøgleordet fiskeri, men øh, i dag, nu er fiskeriet faktisk sat på museum, kan man sige, men i dag er det energi, der er omdrejningspunktet. Esbjerg er landets olie- og gashovedstad, men samtidig har den markante udvikling i industrien for havvind styrket Esbjergs position som Danmarks energimetropol. Og helt aktuelt har vi et nyt væksteventyr i sigte, når det såkaldte havfrukabel det lander nord for Esbjerg og forbinder USA og Europa med en ny dataforbindelse her senere i året, så bliver vi altså Nordeuropas mest centrale knudepunkt for datatrafik over Atlanten. Så jeg håber, at den her lille speedrundtur har gjort jer bare en lille smule klogere på Esbjerg Kommune, og nu har I jo her et par dage, så jeg håber, at I får mulighed for at bare danne lidt indtryk af, af området lige her omkring musikhuset. Så jeg vil egentlig bare slutte af med at ønske jer alle rigtig god fornøjelse med topmødet, og endnu en gang velkommen til Esbjerg Kommune.